Jo, Pink, du lovede mig for nogle timer tilbage, at vi skulle sove i et telt i nat. Og hvad er det, du siger nu? Den er nat. Den er heller ikke nat nu. Hvad er det, du siger nu? Den er ikke nat nu. Du siger, du ikke har tid? Jeg har ikke tid lige ja, nu. Simpelthen. Det er først i nat. Det er først i nat, Morten. Ikke i orden er det ikke. Klokken er 21.41. Jamen, det er ikke nat endnu. Jeg tror, hvis det eneste sted, vi kan købe telt nu, det er Bilka. De lukker om 19 minutter. Skal må vi ikke skynde os. Jeg er bare bange for, at du bryder loven nogle gange, når der er de der ting der. Men jeg bryder ikke loven. Det eneste, du bare ikke kan være sikker på, det er, om der kommer en psykopat med en eller anden kniv, og skærer dig ned, mens du sover. Eller en bjørn. Det er derfor, vi skal hængelås på. På teltet? Ja, det giver god mening. Jo ikke? Det skal nok virke. Ja, det bliver jeg. Det bliver fantastisk. Så nu skal vi se, om den her lortecomputer, den gider. AKTV Arkiv 2015. Søndagsprædiken. U18. Gem. Så prøver jeg bare at eksporte den her gang i stedet for. Hey, det fungerer. Forhåbentlig. Ja, lige lort til maskine, mand. Kan det stå? Nej, men det er bare ofte, ikke gider gøre på den anden måde. Det kan jeg ikke forstå. Der er mange ting, Morten, ikke? Men det går nok forhåbentlig. Eller et eller andet. Det får vi at se. Kan I hygge jer derude? Eller et eller andet. Så er det meget random. Det bliver nok ikke brugt, det her. Men sådan det engang imellem. Kan jeg have det godt? Jamen Morten. Ej, hej. Vi har da godt nok, du har godt nok filmet meget, meget, uden at blive brugt til noget. Ja. Er du meget skuffet over det? Ja, det er faktisk. Nå, så må jeg hellere bruge det. Ja. Læg det op på min nye vlog-kanal. Ja, jeg har set det på gang. Ja. Det er mit hot tub. Mm. Har du set det? Nå, har du også set det? Jeg har nu skørt om din fix. Din hvad? Ja, din Facebook-gruppe. Nå, Facebook. Ja, jeg så et eller andet Molotov Studio. Kan det passe? Eller ikke? Halkar Studio, synes godt om, eller sådan en stil. Jeg fandt lige pludselig, at nogle sider, der står der længere nede, så står der en liste over, hvad den side godt kan lide. Så tænker jeg, okay. Så står der måske, denne side kan godt lide den her, og så står der nogle, står der, hvis dig, du er den eneste, så tænker jeg måske, hvis du laver noget flere, så kan jeg jo skrive med. For Arne. Jo. Så, men ja, der kommer lidt vlogs fra fremtiden. Jeg overvejer virkelig at lave en sådan en survival serie, han har sagt overlevelsestur. Tag sådan en uge eller to, og så prøve at leve i min bil og i skoven og alle mulige mærkelige steder. Og så tage folk med på tur, og så tage ind til McDonald's og spise og få et kamera og bærer bare sådan ting op. Kunne det gå sjovt? Han er gammel at lave bowling derovre. Så er der bowling! Lige præcis. Ja, jeg gør det. Bowling. Det skal også lige lidt større. Premiere Pro. Det er det eneste, der fungerer, når det fungerer. Generelt så tror jeg bare, det er Windows, der får lov til ikke at funke. Hvis nu det var den Mac, det jeg kørte på. Det kørte meget bedre. Men nej, det er freaking Windows! Det fungerer ikke. Men ja, hvad synes I, folkene? Skal vi lave en overlevelsetur? Hvor vi tager, og han har sagt. Når altså ikke, man har nogle aftaler, så overleve ude i naturen. Sammen med jer, et eller andet. Ved I ikke, om se? Ja, det her, det var, hvis vi turisten ryger op, så er det her, det er vist det, man kan kalde for en random vlog. Sådan fuldkommen random, ikke giver ingen mening. Men den er der, fordi den er der. Ikke også? Så men jeg vil sidde lige og redigere noget tv, som kommer på TV Aalborg. Lige præcis. Med lidt chipper og noget cola, der er væk. Så videre. Jeg prøver at se her, så har vi redigeret computer 1 her. Som JP sidder ved. Halkær Studios. Halkær Gaming og Halkær alt muligt. Skal jeg lave det også? Nej, okay, men hvad hedder så? Halkær Sjov Spas og alt muligt. Skal jeg lave den også? Nej, du har alt muligt mærkeligt. Jeg kan ikke knap nok huske det. Du har ikke nogen video på endnu. Så har vi redigering 2, jeg sidder på lige pt. Har vi redigering 3 her, der er lidt ældre. Så har vi redigering 4 herovre, som er en gammel spand. Er det en redigeringscomputer? Det er lige... Okay, indspilningscomputer 4 så. Gammel, hvad er det for hovedet for noget? Det er en Intel Core 2 eller noget med Windows XP. Det er fancy. Men lige nu der har vi så nogle gamle
U-matic SP bånd. Dem kender I nok ikke, men det er sådan nogle kæmpe bånd her. Det er sådan, man bruger inden for professionel videoredik, eller hvad hedder det, videotingest. TV-bånd. Til TV. Den kører hernede på sådan en kæmpe afspiller her. Oppe i TV'et her. Nej, de går og støver på det studie, vi står i lige pt. Nej. Og ind i computeren via den her Firewire-tingest. Så det er for at overspille noget af vores helt gamle materiale, der er blevet lavet her på TV Karn Island. Og alle mulige andre mærkelige ting, vi har her. Så har vi en masse rod herinde. Gammel, eller ikke en gammel, en server står herovre. En ny server med alle vores data på. Kalender, masser af kameraudstyr. Lækker, lækker kamera. Det ene eller andet. Lys nedenunder her. Herinde, der har vi også en masse ting. Super clamps, elastic, GoPro. Alt muligt forskellige ting. Lamper, kraftkabler, parlamper, lysdæmper, mikrofoner, stativer. Alt muligt. Vi har alt til at lave tv med, som vi også gør hver eneste uge. Eller lave infovideoer, som JP er i gang med lige p' til. Til den kirke, vi kommer i. Lyder det fornuftigt, JP? Måske. Måske. Så det var vist det fra Random Vlog Morten. Et eller andet halløjse. Kan I lige sådan noget her, så må jeg også gerne skrive det. Så kan det være, at vi laver noget random noget en anden gang, hvis der. Er. Det er måske. Det finder jeg ud af. Det tror jeg. Et eller andet. Sjovt nok. Ja. Det var meget fint. Kan I have det godt? Ses derude. Hej hej. Dybt inde i junglen er der et meget mærkeligt dyr. Et dyr med en stor pelsmanke, som går rundt, som om han ejer hele verden. Hans yndlingsbeskæftigelse er at vaske tallerkener op. Så hvis vi går herud og kigger, hvor han kom fra, så var han færdig med at tage opvasken. Men når han er ikke færdig, og nej, så kommer han nok tilbage igen. Jeg tror, vi siger godnat. Kan du ikke? Slukker vi lyset her. Ja, to skrinder. Ja, det er tændt. Sluk. Åh, godnat. Prøv vel. Ha' det godt. Ha' det godt. Sov godt. Det ved jeg, hvis jeg ikke ser den på YouTube på en eller anden mystisk kanal, vi laver, så ved jeg ikke, hvad jeg gør med det. Ja, det kommer op på min kanal. Ja, Molotov. Jeg prøver mig sammen med den anden halvøjse, jeg ser afslutningen. Eller ikke Molotov, Morten Jensen. Så sig godnat til dem. Godnat. Hej. Hej hej. Hej hej.